Tænk, hvis du kunne få penge tilbage på alle de ting, du køber hver eneste dag. Det kan du nu. Hos Dupli handler du i de samme butikker, som du normalvis shopper i. Du får de bedste tilbud, og oven i det tjener du nogle af verdens højeste cashback-beløb på hver eneste køb. Dupli har indgået partnerskab med tusindvis af forhandlere og rejseselskaber fra hele verden, som betaler os en kommission baseret på de produkter, du køber. Disse kommissioner betaler vi tilbage til dig i form af cashback. Du kan finde dine yndlingsprodukter i vores shopping malls. Dupli Shopping Malls har tusindvis af butikker fra hele verden. Du kan booke alle dine rejser via Duplis rejseportal, flyrejser, billeje, eksklusive feriepakker, tilbud på fritidsoplevelser samt andre rejser og servicerelaterede behov. Dupli kan hjælpe dig med et hvert rejserelateret indkøb, og vi betaler dig cashback på alle dine bookinger. Tilmeld dig helt gratis og optjen cashback på alle de køb, du foretager i vores shopping malls og på vores rejseportal. Hvor meget du får i cashback fremgår tydeligt på hjemmesiden. Husk at logge ind, inden du køber noget, så du er sikker på at modtage alt din cashback. Hvis du opgraderer til et eksklusivt premium-medlemskab, bliver du berettiget til yderligere 4% årlig cashback. Når du køber vores ultimative VIP-medlemskab, tjener du den højest mulige cashback, hele 6% yderligere, som udbetales til dig hver eneste måned. Vores rejse- og shopping mall teams gennemsøger konstant hele verden for at finde de allerbedste priser og specialtilbud. Du får kuponkoder og adgang til værdifulde forhandlerkampagner. Når du kombinerer disse kuponrabatter og kampagner med cashback, får du ganske enkelt ufattelige besparelser. Dupli gør hele shoppingoplevelsen meget nemmere, og den årlige cashback kan løbe op i tusindvis af kroner for din familie. Det er nu, du skal gøre Dupli til dit foretrukne sted, når du skal købe rejser, shopping og finde underholdning til hele familien. Dupli hjælper dig med at leve den livsstil, du fortjener. Shop på dupli.com. Vores motto er: bedre tilbud, mere cashback.